Oprettelse af QR-koder. Som det allerførste, når jeg skal lave en QR-kode, så skal jeg have lavet en film. Og den film, den har jeg gemt på YouTube. Og når jeg så skal have oprettet en kode til den, så går jeg ind på internettet. Så går jeg lige på Google. Her skriver jeg QR-koder. Søg. Så kommer der nogle forskellige frem. Så vælger jeg den her, der hedder Lav gratis QR-kode. Nemt og hurtigt. Så skal jeg så heroppe og vælge, at jeg vil lave en QR-kode med link til en webadresse. Fordi den video, jeg har lavet, den har jeg lagt ind på YouTube.